I dag, der skal vi tage mærket Burger 24. Vi skal starte med noget morgenmad. Og der har jeg fundet lidt frem her. Sådan rigtig tv-køkkenagtigt. Vi har nogle English muffins. Vi har noget bacon. Nogle små bøffer, som vi skal forme om lidt. Og så skal vi have spejlæg i. Så det bliver sådan lidt sådan McMuffin-agtigt morgenmadsburger. Vi skal starte med at have formet sådan 4 bøffer. Åh, hvor er det her ulækkert. Jeg hedder at røre ved fars. Jeg glæder mig sygt meget til det her morgenmad. Så det er vigtigt at få bøfferne meget mast ud, så de bliver rigtig gode. Så. Skal vi så ikke stege bacon først? Jo. Og så kan vi stege bøffer og derpå bagefter. Ja. Låst. Hvordan gør man det? Hvordan låser man op for det her? Hallo? Så er vi rykket hen ved komfuret og... Komfuret? Ved komfuret. Så er vi rykket hen ved komfuret. Vi skal have stegt noget bacon og nogle bøffer og lavet nogle spejlæg. Yes. Yes. Du står på spejlæg. Ja. Og jeg steger noget bacon og nogle bøffer. Det bliver god lyd, det her. Ja. Jeg tror, der er nogen, der får ondt i hjertet, hvis jeg bruger en gaffel til at vente der. Jeg vil gerne have en paletkniv. Altså, det er også en god challenge, det her, så nu skal jeg nå at finde det. Ja, men det skal jeg også have fundet. Hvor er der bestik? Det er der her. Der er paletter her. Okay, jamen, så har vi fundet hinanden. Så har vi fundet det. Du får lige sådan en der til og lidt bacon på. Thank you. Lidt mere bacon. Hvordan foretrækker du egentlig dit bacon? Stegt. Altså, det kan jo hurtigt gå galt med sådan en. Det kan være, du kan hælde lidt ud i hånden. Ja. Ej. Se, det er det der, jeg mener. Nu ligger der bare sådan et lag peber derpå. Ej, Magnus. Det her, det er done. Du kan give mig et æg mere. Nå, så fik vi stegt lidt bacon. Og nu vil jeg stege nogle bøffer i fedtet fra baconen. Let's go. Oh my god. Man kan måske lidt her se, at der er kommet lidt meget peber på nogle af dem. Så har vi lidt bøffer. Boller. Og bacon. De tre B'er. Bøffer, boller, bacon, bæg. Bæg. Skal vi spise? Jo. Det kan også lige være, at vi skal adressere elefanten i rummet. Vi mangler Martin. Ja, men han kommer. Han kommer senere i dag, så det bliver super. Ja. Ja. Det er også sådan lidt forstørret spejlæg i forhold til resten. Jeg tror, jeg skulle have vendt mit æg på hovedet. Har du tænkt at spise med hænderne? Det er en burger. Nå ja. Bon appetit. Tak. Det smager godt. Det er jo brunch. Ja. I en bolle. Ja, det er rigtigt. Plus en bøf. Det er klart anbefalesværdigt, hvis man lige mangler en lækker morgenmad. Synd for Martin, han ikke lige oplevet den her. Ja, men vi har også, at han kan lave en. Så blev vi færdige med at spise. Det var lækkert. Det var mega lækkert. Nu vil vi rydde lidt op, og så ses vi altså bare til frokost. Vi skal købe ind til vores pulled pork burger, så vi skal finde nogle burgerboller. Og det kunne godt være her. Der er i hvert fald noget brød. Vi har købt ind til aftensmaden, og der har vi købt sådan nogle her med sesam på. Så vi prøver lige at finde en anden form for burgerbolle. Vi tager nogle fuldkorn burger buns. Vi har fundet noget coleslaw eller wild west med hvidkål og gulerødder og dressing. Så vi tager sådan en. Så skal vi finde noget pulled pork. Pulled chicken, pulled pork. Den kommer ned i vores kurv. Så fik vi handlet lidt til vores frokost, så nu skal vi bare hjem og lave den. Kom nu. Så er Martin kommet, hey. Og det er blevet frokosttid. Så vi har lige fået lavet et bål og fået sat en grillrest over, og så skal vi have lavet noget pulled pork. Jeg ved ikke, om vi skal finde et eller andet, det kan være i på. Jo, en bakke. En alubakke eller sådan. Ja. Venstre. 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 Vi har været inde og gør det klar. Vi har fået noget foliebakker og lagt kødet i. Og hentet nogle burgerboller. Mm,
Og noget sølvpapir, som kan komme over kødet, så det hurtigt bliver færdigt. Yes. Så skal vi pakke den ind først? Ja. Hov, der var lige et søm. Det er dræber af hukkerblokken jo. Prøv at tænke, hvilken gourmetret, der kommer ud af den der foliebakke om 4 timer. Ja, det bliver sindssygt. Så måske er nemmere fra den anden side i virkeligheden, hvor det ikke blæser så meget fra. Yes. 6½ hours later. Skal vi ikke hive det af, og så se, om vi kan trække det fra hinanden? Jo, det synes jeg, vi skal. Jeg har sådan nogle grydelaps. Åh, yes. Det er en god idé. Du må ikke med i vilden. Sådan der. Fedt, mand. Perfekt. Sådan ser den ud. Skal jeg lige give dig det her? Kan pode? Ja. Ja, ja. Nej. Det er ikke helt. Det er også som om, det ikke sådan helt puder. Men vi skal også have lavet nogle brød, eller hvad er det? Ja. Går du i gang med det, mens jeg puder det her færdigt? Ja. Ej, hvad? Det er lækkert. Ej, se nu her. Wow. Nu tror jeg også, jeg har fået pudt det her. Det er en for sindssyg brødrest, den her. Nu skal vi have lavet coleslaw. Skal vi ind og spise, eller hvad? Vi skal lave coleslaw. Hvorfor har vi ikke gjort det inden? Det ved jeg ikke. Fordi vi kvejbander. Vi har leget med tissemyrer. Nå ja. Vi har stødt lidt hjemmefra. Vi har købt den her. Det har I jo set, selvfølgelig. Men nu er det tid til, at vi lige skal have lavet coleslaw helt færdigt. Coleslaw! Skal vi lige have... Coleslaw! Nå. Så er der coleslaw. Ej, hvor er det god, Alberte. Kom over til plads, Magnus. Vil du starte med coleslawen? Det kan jeg godt. Hvad ser den her ned? En grillkød her. Hvorfor er det, vi ikke startede heroverfra? En god frokostbøger. Det er meget godt. Det smager meget godt. Mm. Det er ikke være nok til, at man sådan marmer en ekstra bolle. Jo. Det kunne du godt. Så gør jeg det. Ja. Vi prøvede også at finde slikbøger. Ja, det havde jeg også tænkt på, at det kunne være fedt. Mm, men der var ikke nogen. Oh, det var vi havde nu. Men det havde nemlig været ret fedt. Mm. Hvordan går det? Hvordan går det? Det er godt. For det grillstræber. Hej. Bonjour, madame et monsieur. Hej. Vi got brioche bolle. Ej, hvor lækkert. Det er ikke en brioche bolle, det er en fuldkornsbolle. We got fuldkornsbolle. Round 2. Fight. Runde 76. Så blev vi færdige med frokosten. Ja. Mm. Det var dejligt. Moms. Ja. Vi ses igen, når vi skal have burger endnu en gang. Så. Ja, nu? Ja, gør den nu. Jeg skal altså tisse først. Velkommen i køkkenet, Alberte. Tak. Så er vi i køkkenet igen. Vi skal nemlig til at have lavet noget aftensmad. Ja. Og Martin, vil du fortælle din rolle i køkkenet? Jeg skal med til at lave burger. Ja, jeg er bøfformeren. Nå, okay. Så er jeg salatmanden. Så er jeg baconmanden. Fedt, mand. Bacon. Det er sjovt. Er der ikke sådan en normal størrelse kniv? Det er sådan mini eller kæmpe? Hvad jeg leder efter, jeg glemte det. Det er mellem. Det er nogle kæmpe bøffer, det her. Shit. Det er perfekt. Men det er også nogle kæmpe boller jo, og de skrumper altid lidt. Jeg tror, den der kommer til at passe til en kæmpe bolle. Det tror jeg også. Vi lige har fået sådan en lille bøffer. Jamen Tak. Kan du høre, hvad han siger? Spis for søren. Det er lige en masterpiece her. Jeg prøver fingre med tråden. Det er en godt stik bøf, Alberte. En god stærkskål. Så kunne man lige spise en halv mere. Jeg synes altid, man kan godt nogle gange spise en halv burger, men man gider bare ikke bøvle med det, fordi det falder altid fra hinanden. Et forkert træk, mm. Og der er burger ud over det hele. Vi skal bare spise morgenmad. Tak, mor. Det er man selv tak. Vi ses i morgen. Yes. Til det sidste. Ja. Hej, hej.
Godmorgen. Jeg har været tidligt op i dag, mens Albert og Magnus lige sov lidt, så jeg har lavet lidt lidt morgenmad. Fordi jeg kom lidt senere end de andre, og sprang morgenmaden over i går. Så derfor er min morgenmad i dag bestående af æger, mums. Solstrål lige igennem chefen. Er det her godt? Det er dårligt. Ja. Ja, det er lækkert. Mm. Det er godt. Mm. Er de gode, ikke? Jo. Hvordan synes I så, det har været at tage på jorden? Kan vi dukke den her M-hat måske egentlig? Jeg synes generelt, at de der sådan 24 spisemærker, altså man bare skal spise noget et måltid, altså det er ret overskueligt. Ja. Så det er bare meget stille og roligt. Det er ikke sådan noget, spis 24 burger på 2 timer, agtigt. Ja. Er det godkendt? Mm. Så fik vi klaret burger 24-mærket. Mm. Det var dejligt. Hvis I kunne tænke jer at se, at vi spiser bacon i 24 timer, så kan I jo klikke lige her. Og ellers så ses vi bare i vores næste video. Hej!